blå natur, vores fjorde, ved at vise vores interesse og støtte til at sætte fokus på fjordernes tilstand. Stafetten, som i går ankom her til Frederikssund på Roskilde Fjord, startede den 21. august kl. 12 i Jarbæk Havn ved Limfjorden i Vestjylland. Siden starten har sejlere, svømmere, kajakroere, dykkere og andre havglade danskere fragtet depechen gennem de danske fjorde og inden længe det sidste stykke til Christiansborg. I løbet af de seneste 30 dage har stafetten været igennem 29 fjorde, og nu altså også Roskilde Fjord, så i alt 30 fjorde på 30 dage. Det vidner om, at borgere i hele landet lægger vægt på, at deres omgivende natur har det godt. Aktuelt er vandet i den lokale fjord har det godt. Hos os vandet i Roskilde Fjord og Isefjord. Hvorefter stafetten den 20. september overrækkes til den nyudnævnte minister for Miljø og Ligestilling, Magnus Heunicke, ved et arrangement ved Christiansborg. Mange husker nok de grufulde billeder fra sidste efterår, hvor Danmark oplevede det værste ildsvind i 20 år, med døde havbunde og gispende fisk i havoverfladen. Problemerne med ildsvind vokser gennem sommeren og er normalt værst i september. Men selvom nogle målinger peger på, at vi i år er 2 til 3 uger længere fremme i forhold til ildsvind i det danske farvande, har Roskilde Fjord og Isefjorden hidtil undgået en markant ildsvind. Det peger i hvert fald de allernyeste iltmålinger for Roskilde Fjord og Isefjord på. Nogle af jer kan måske være i tvivl om rigtigheden af disse iltmålinger. Derfor ønsker flere oplysninger eller beviser om situationen i vandet i vores 2 fjorde. Til de tvivlende vil jeg blot henvise til, at vores lokale aviser for nylig bragte omtale af fritidsfiskernes glæde over situationen i vores 2 fjorde. Ja, at det ifølge fritidsfiskernes beretning vrimler med ål, skrubber, makreller, foruden hornfisk, ørreder, sild, torsk og rejer. Fiskernes beretning er ovenikøbet ledsaget af fotos med fangst og med smilende fiskere. Det er da dejligt at få sådan et budskab fra søens folk. Så med disse ord vil jeg overlade mikrofonen til Frederikssunds viceborgmester Søren Weimann. Værsgo. Jo, tak, Per.